Hvad så alle sammen? Velkommen til denne video. I dag skal vi række på fodbold. Så jeg synes vi skal hoppe ud i det. Men inden da, hvis jeg sidder i den samme trøje, som jeg gjorde i den første video, så er det simpelthen fordi, at den er optaget samme dag. Så nok om det. Lad os springe ud i det. Så vi kommer herind. Og i dag skal vi reagere til disse fodboldøjeblikke efterlod verden målløs. Så altså, lad os se hvad de kan. En gammel mand nu sagde. Ja, det der, det var vanvittigt, at altså, man forstod ikke, hvordan han kunne skyde den over, altså det var, og ja, det der, det var også sindssygt, at Schweiz, er det ikke det hedder, de ender med at gå videre mod Frankrig, altså, det var der heller ikke nogen, der forventede, altså, De Bruyne, De Bruyne, han er nok en af de bedste spillere, midtbanespillere nogensinde, der har været i Premier League. Hvis ikke det bedste. Det var der ikke nogen, der sagde ikke. Eller det gør jeg. Men det er slet meget. Men at Mr. Haaland. Og så godt det der. Det var også lidt. Det var også lidt crazy. Så kommer De Bruyne igen. Det der, det er også sindssygt. Altså alle forventer, at nu prøver vi lige at spole tilbage. Alle forventer her, at han vil slå en bold herover til, så Kyle Walker han kan løbe ned her. Men at De Bruyne så har den der hjerne til, at han så bare spiller en lige gennem der, og Bernardo Silva er med på planen og løber ned der. Altså det er mindblowing. Altså, men en crazy bold, det må jeg sgu noget om. Den men vil jeg gerne have haft til løbet. Det der, det var også dumt, hvis jeg kan. Selvom det er klogt, fordi så kan de nok komme på pladsen stadig. Rashford. Ej, hvor det der, det er jo shit house. Altså, han havde en virkelig god sæson der. Og det kan man ikke tage frem. Hans sæson var hjernedød der. Men det var også lidt shit house. At han fik den med i 2 omgange. Jeg kan sgu godt forstå Pickford. Hvad laver I der? Ja, min reaktion er ligesom gået i overlæs. Ja. Det var sindssygt. Jeg lavede lige en halskro. Ja, det er jo sådan. Det er det der. Nej, mod United. Ja. Nej, det var sgu da City. Stakker jeg. Ja, men det var også lækkert. Jeg tror kampen endte i det eller sådan noget. Ja, ikke fordi det var en kæmpe, men altså det var fint nok. Så er der endnu en assist til Mo Salah for Alisson. Altså det der, det var også godt lavet. Og det siger jeg kun som Liverpool-fan. Det er jo godt lavet. Altså, og det er også godt lavet Alisson. Altså han er jo... Jeg får nok ikke meget respekt for at sige det, men Alisson han er den bedste keeper i verden. PT. Nok også. Har været hele sæsonen. Det forstår jeg heller ikke. Jeg havde så meget håbet på, at United bliver røget. Og de var også så tæt på. Men Brighton, de var bare ikke så skarpe. Og det er Boom med nogle lækre skillmoves. Jeg har Kimchi til Lukaku. Lakaka. Men det var lækker lavet. Nu vil jeg lige. Er det ikke? Okay, det... Altså... Kepa plejer at være sådan lidt... Shit house til tider. Men det var sgu meget koldt. Det der, det tænker jeg også lækkert. Og hvad den her om det er sådan noget... Mamouche, eller... Det er ikke, han er ikke det der. Det minder mig om den tøj. Det er også lidt underligt. Det der, det er også underligt lavet. Altså det er også underligt.
Altså, det kan godt være, at ringen på feltet er tilkoblet til straffesparksfeltet og målmandsfeltet, men jeg forstår det ikke. Lækker Belly goal. Lækker det. Ja, det kan man sige, det gør han jo også i Real, så. What the fuck? Lækker skudfind. Altså, den går i hvert fald i mål. Lækkert. Holland! Det var et lækkert mål, det der. Og en lækker kamp for den sags skyld også. Ja, det der er i hvert fald shithouse. Ja, det der i hvert fald. Altså, hvordan... Jeg har aldrig forstået, hvordan kan man ikke score på det der? Det kan godt være, at jeg også selv spiller fodbold. Og jeg selv er angriber, og jeg misser på nogle store chancer. Men lige det der... Jeg forstår det sgu ikke. Altså selv den, jeg havde scoret på. Det er underkæmt. Jeg havde scoret på den der. Altså det var bare lige at tage foden frem, og så lige prikke den. Okay, det er lækker mål. Ja, jeg kan godt forstå det. Det er en error, fordi jeg har heller ikke selv forstået det. Okay, det var jo sådan en lucky jo. Det var en lucky. Altså, det der, det forstår jeg heller ikke. Fair nok. Kabak, han kan ikke tale engelsk. Jeg ved ikke, om han kan noget. Men det kunne han ikke på det tidspunkt. Fair nok. Men du kan vel godt forstå, at når Alisson råber... Jeg kan ikke huske, hvad fanden han har råbt. Han har råbt et eller andet med... Lad den gå, eller sådan noget. Det burde man vel godt kunne forstå. Og Kabak, han så... Ja, altså... Jeg var forelsket ham i hans Liverpool-tid. Det vil jeg godt indrømme. Men det der, det forstår jeg ikke. Og at var det sådan går op og score på grund af det, ja. Det der, det var altså shithouse for os. Eller for Kabak, der gjorde, at Ali, han lignede en klovn. Men det der, det var altså i andet mål af det. Altså, wow. Ja, jeg kan godt forstå Müller. Lækkert detalje. Lækkert. Er det Bo Henriksen? Det er det sgu. Jeg kan godt forstå, at han løber. Men fik han den ikke i hovedet? Fik den sgu da i hovedet? Hvorfor blev han så forskrækket? Det forstår jeg. Lækkert mål. Lækkert. Lækkert redning. Det er sgu lækkert. Jeg tror, han har lidt superkræfter. Apsolutno sve na stadionu. Krenuo je sam po desnoj strani, došao gotovo do crte igrališta i kad su svi očekivali ubacivanje, a možda je to ubacivanje bilo. Ja, der skal jeg lige se. Loptu koja je kraju iznenađenog Milušića fijuknula. Det gør det mening. Men lækkert. Ja, shotter. Mod os endda. Hvorfor skal man da ikke udstille sådan nu? Altså, ja, fair nok, han har haft dårlige kampe, men man må også lige tage credit for alt det andet gode shit, han har lavet. Altså, det er gode. Men jeg synes, fair nok, det er lidt shithouse, men altså... Men vi er glade for ham. Altså, det der, det var også... Altså, det var også underligt at se på, fordi... Først så ville han jo, som jeg så, vi slås med ham. Men så når man lige ser på, jeg ser det Christian Eriksen, han er tilbage igen. Kan der have en krammer i stedet for. Der var sgu lidt... Det var lidt sjovt at se på. What? Ej, det forstår jeg heller ikke. Det er også en vækkerredning. Men står han ikke meget ud for stregen? Det gør han nok ikke, det er nok bare mig. Hvad laver Bono?
Aguero? Ja. Der er handball. Ej, det var sindssygt. Jamen, det har jeg aldrig forstået, hvorfor griber han ikke bare med hænderne, i stedet for at skulle den med brystet. Jeg forstår det ikke, men okay. Den redning. Det så også lidt lækkert ud, men jeg forstår det stadig ikke. Lækkert. Anthony. Ja. Den mest overrated spiller, der nogensinde har været i Premier Leagues historie. Nok ikke historie, men i hvert fald i United. Altså, han er virkelig shithouse. Og det er han. Så blev vi færdige med den her video. Jeg håber, I nåede det. Jeg håber ikke, den blev alt for dårlig. Jeg har aldrig prøvet det før, så... Jeg håber, det kommer med til, at det så bliver bedre, hvis den blev dårlig. Det gør det nok lidt, fordi jeg havde ikke... Min ball knowledge, den var sgu sådan lidt i bunden i dag. Men altså, whatever. Det er fint nok. Jeg håber, I nåede det i hvert fald. Jeg håber, I vil se mere af det. Og subscribe og like og diverse ting, der nu er. Og ellers så ses vi i næste video. Vi ses.